når man har lagt videooptagelser over fra sin mobiltelefon, sit videokamera eller sit almindelige kamera, er det ofte nødvendigt at konvertere filen. Jeg har i en anden video vist, hvordan man kan bruge det program, som hedder Quick Media Converter, og det er gratis. Nogle filer kan imidlertid ikke konverteres med held i det program. Og er det sagen, så er det en god idé, i stedet for at gå ind og vælge det program, som hedder Free Video Converter eller Any Video Converter Freeware. Der er der jo det problem med det, at freewaren har en begrænsning i tid, og derfor vil jeg anbefale, at man køber det. Det koster omkring 250-275 kroner, men så har man et super godt program. Der går man altså ind på den adresse, som hedder anyvideoconverter.com, og så kan man søge derfra. Eller også kan man gøre det, at man skriver anyvideoconverter i Google, og så finder man frem til det af den vej. Når man så har downloadet det, så ser det sådan her ud. Og hvis vi går ind og vælger herover til venstre kilder, så har jeg allerede lagt en video ind, som jeg har konverteret, men vi vil prøve at lægge en ny ind. Det første vi gør, det er, at vi går ned i valg nede for neden til venstre her og klikker på den, for her kan vi vælge, hvad destinationsmappen skal være. Og vi kan i det her tilfælde se, at det er den, der ligger i mappen IKT videokursus, og så browser jeg lige en gang. Og der kan vi se, at inde under den ligger der en, der hedder FLV, og da det er sådan en fil, jeg vil konvertere til, kommer den konverterede fil til at ligge i den mappe, men det viser jeg til sidst, så jeg trykker OK her, og det bliver så output-mappen, eller destinationsmappen, som det også hedder. Inden jeg vil til at konvertere, så kan jeg se herover, at jeg har skrevet, at jeg vil konvertere til en FLV-fil, altså en flash-fil, som der også står her. Jeg har muligheden for at klikke på pilen her, og så kommer der en drop-down-menu, hvor jeg kan gå helt ned for neden med elevatoren, som vi kan se herude, og så får jeg det, der hedder almene videoformater, hvor jeg også kan vælge en MPG-fil, forskellige formater, eller det, som hedder en tilpasset AVI-film eller en WMV-fil. Et af de to formater her er også rigtig godt at bruge, men i den her sammenhæng har vi altså valgt at bruge den, der ligger lidt højere oppe, det hedder Flash videofilm, og som ender på FLV, som vi kan se her, så det står heroppe. Når jeg så har valgt det, jeg skulle i forhold til, hvilken fil jeg vil konvertere til, og hvilken destinationsmappe den skal ligge i, så går jeg ind og trykker på tilføj video. Og herinde i tilføjet video, der kan jeg for eksempel så vælge at tage den videofilm, som hedder 925, og den dobbeltklikker jeg på, og det øjeblik, at jeg gør det, så vil den vise sig herunder om et øjeblik. Og jeg klikker lige den øverste af, for den er jo færdig konverteret, så den skal jeg ikke have i gang. Men nu har jeg altså valgt, hvilken fil jeg vil konvertere. Jeg har valgt, hvad jeg vil konvertere den til, og jeg har valgt destinationsmappen eller output-mappen. Så derfor kan jeg bare trykke på konvertere og vente på, at den skal blive færdig. Så mens vi gør det, så kan vi altså følge med heroppe i statuslinjen, hvor der står 0%, 4% nu. Og mens den konverterer, vil jeg lige trykke på pause, og så vender jeg tilbage igen. Som man kan se her, er min videofil nu konverteret færdig, og jeg kan gå ind i destinationsmappen og finde den frem. Vi går ind her i FLV og dobbeltklikker på mappen, og her kan vi se, der ligger den, der hedder 925. Den fylder nu ca. 2 megabyte. Den fyldte før 20 megabyte, og det vil sige, at det er kun en 20. del, den fylder i forhold til det, den gjorde tidligere. Og selve kvaliteten af videoen er faktisk ganske glimrende, så det var en super måde at gøre det på med et program, som er relativt billigt. Hvis man skal bruge det ofte, er det jo ikke noget problem. Det koster ikke mere end cirka en bog. Det var alt for nu. Hej.